Jesper Eriksen, 7-0 over BSF, det var jo sådan set det, du kunne have håbet på i dag. Ja, det var jo en forløsning, fordi at vi har hele tiden gerne vil spille fodbold og se, om vi kunne få det til at fungere. Og det må man sige, at i dag i første halvleg, det er det bedste, vi har spillet til dato efter sommerferien. Og efter en måske lidt svær opstart, hvad er det så, der gør, at det lige pludselig kulminerer i dag? Ja, men jeg ved ikke om der, altså, hvad kan man sige, vi har blevet med at tro på det, selvom det måske har set lidt sort ud, så har vi hele tiden prøvet at arbejde med, at vi skulle være spillende, og i dag kan man sige, at den gode gamle diamant var fundet frem til dagens anlægning, og den kan jo bruge, kan man sige. Og der er selvfølgelig mange gode indsatser. Peterson scorer 3, og Annika har mange oplæg. Er der nogen, du kan fremhæve? Jeg synes, vi skal fremhæve holdet i dag. Altså helt det fra Karina i mål til spidsangriberne, som er effektive og pommeren til. Det er jo super at se. Altså, og i pausen snakker vi også om, at vi har faktisk gjort det rigtig svært for os selv, fordi at vi har leveret sådan første halvleg, så skulle gå ind og levere det samme i anden halvleg. Det var tæt på, at vi gjorde det i anden halvleg også.